1882 er et vigtigt årstal i Thistes historie. Der blev jernbanen forlænget fra Struer og herop til Thisted, og vi står lige her ved endestationen, der blev opført altså i 1882. Og det havde jo betydning for virksomheder. Der kom faktisk en venstre avis på det tidspunkt. Man kunne få avispapir fragtet til, man kunne få varer fragtet ud til forretninger og kørt aviser ud. Og folk kunne selvfølgelig rejse fra den ene ende af Thy til den anden. Det var en revolution dengang. I dag betragter man jo nok ikke Thybanen som sådan det mest revolutionære, men vi kan jo se, at togene kører stadigvæk. Det gør de ikke herfra, så til Fjerritslev. Det begyndte man på i 1904, men den rute blev nedlagt igen i 1969.